Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Vi har fået en opfordring til at lave en YouTube-video, og opfordringen går på, hvordan man syr belægninger. Og det skal vi kigge på i dag. Og jeg har valgt det i et projekt, hvor vi skal sy en lille spenser, en pigespenser. Udgangspunktet det er det her minikræamønster, der hedder 5004. Og det er en helt enkel udgave, forstyk og bagstyk. Og forstykke og bagstyk i belægningerne. Der er selvfølgelig også sjove variationer, når man har syet basic-udgaven, men det kan I alt sammen kigge på senere. Jeg har valgt en babyfløjl til selve kjolen, sådan en blød og lækker babyfløjl. Og så har jeg valgt et stykke fast bomuld til belægningerne. Og det her det er sådan et stykke patchwork bomuld, men det er altså et vævet bomuldstof, der ikke skal fylde for meget. På forlås så har jeg fixeret det. Det vil sige, at der er fliseline over hele stykket her, både på for- og bagstyk, helt ud i kanterne. Og hvis I har brug for vejledning til at stryge fliseline på, så kan I se en af vores andre YouTube-videoer. Så har jeg også forberedt her, at jeg har overlocket rundt her i sidesømmen og forneden. Jeg overlocker altså ikke op her, hvor vi skal sy belægningen på. Her er der ingen overloksømme. Og overlocken det er jo simpelthen for at zigzagge, så hvis ikke du har en overlocker endnu, så kan du bruge en tristing zigzag rundt på din symaskine her i kanten af fløjlen. Og jeg undskylder, hvis det brummer en lille smule, men vi har nogen, der arbejder ude i gården. Jeg håber, I kan høre lyden tydeligt nok. Men lad os prøve at starte lidt larm her med symaskinen. Jeg starter med at sy den ene sidesøm her på kjolestykket. Og jeg har lige holdt det sammen med min kloverklip, så jeg har styr på sømmen. Og så har jeg på min Husqvarna Viking Brilliance 75Q valgt en helt almindelig ligeud søm i et vævet materiale. Jeg har en 80'er nål i, der passer til fløjlen her. Og så syr jeg min sidesøm helt enkelt med en centimeter sømmerum. Starter lige med et lille hæft. Så har jeg en sidesøm syet her. Og nu skal jeg så sy en sidesøm i min belægning. Og det er så vigtigt, at jeg vælger den rigtige sidesøm at sy sammen. Så jeg lægger lige mine belægninger på her løsligt, så jeg kan se, den er jo lidt forskellig. Bagstykket er noget højere end forstykket. Så sådan her vil det skulle se ud, når jeg syr det sammen. Ergo er det denne her lille sidesøm, jeg skal sy. Og den er så kort og lille, at jeg ikke har plads til at sætte en lille kloverklips i. Sådan her. Og så skal jeg lige en tur forbi strygejernen for at få presset min sømme. Så fik jeg presset min sømmerum på både kjolen og belægningen. Og så lægger jeg så belægningerne på ret mod ret. Og jeg arbejder fra belægningssiden her, hvor jeg har fliselinen opad. Og så holder jeg lige sammen med det igen med klipsene her på nogle punkter. Og simpelthen klipsene hele vejen rundt i belægningen. Og så skal jeg så sy den lange tur nu her rundt i alle kanter hele vejen over til slut herover. Og her er det igen med en centimeter sømmerum og almindelig 2,5 mm stænglængde. I sådan nogle runde buer, der kan det faktisk være en fordel at stoppe med nålen nede flere gange, så ikke man skal tviste stoffet så meget.
Så når jeg stopper med nålen nede, har jeg mulighed for at rette lige så stille op her, uden at bryde sømmen. Og så går turen ellers hele vejen rundt i bølgegang her rundt om belægningen. Så kom jeg helt om til slutningen her i den anden side her. Det vil sige, at vi har syet nu hele vejen her rundt i bølgegang. Fra den ene side søm og over til den anden side søm. Og så er det lige en tur forbi strygejernet igen, lige at få flækket sømmene hele vejen rundt, så de bliver presset godt ned. Så har jeg fået presset mine sømme, så de lige er blevet flade hele vejen rundt her. Og så skal jeg nu klippe sømmerummet ned. Og det er altså helt ned til sådan 2,5 mm sømmerum. Jeg skal slutte af med at lave en pyntestikning, så derfor tør jeg gøre det her. Der er også nogen, der viser nogle teknikker med at klippe hak, men jeg synes ikke, det giver de jævne buer. På den her måde så får man et ensartet sømmerum hele vejen rundt, og ikke så nogen steder, hvor hakket vil give noget evne. Så kommer jeg rundt og får klippet sømmerummene ned her. Og I kan godt se, at det er meget nemmere at arbejde med, at jeg sidder og arbejder med en flad kjole, i stedet for hvis sidesømmene var syet sammen, og jeg skulle sidde og bøvle med det rundt. Nu smutter jeg lige en tur til strygejernet igen, fordi nu skal jeg have den vendt. Tommeltotten ind her, og hvad er det her for en? Pegefingeren på, og så rundt, og så får jeg skubbet sømrummene rigtig godt ud i mine stropper her. På de fire stropper, og så op og have en tur forbi strygejernet. Så fik jeg vendt belægningerne og har presset dem ned, og når jeg presser, kan I se, at jeg lige sørger for, at den ruller lige en millimeter rundt på bagsiden her. Det er også det, fliselinen er med til ligesom at holde belægningen inde på bagsiden. Nu skal vi så have syet vores anden sidesøm, så jeg lægger dem sammen ret mod ret, og det vil sige, at jeg skal sy sidesømmen. Sidesømmen ned over belægningen og hele vejen ned til bunden af kjolen. Så mit fokuspunkt er jo her i overgangen mellem belægningen og kjolen. Der flækker jeg lige sømmene, selvom de ikke er ret brede. Sådan der. Og så skal vi have samlet kjolen helt ned til bunden. Sådan. Og stadigvæk med en centimeter sømmerum her. Så fik jeg samlet min søm, og jeg har flækket sømmen, kan I se her i overgangen. Og det betyder, at vi får en meget fin og flad sømmerum her. Og jeg er klar til at sy min pyntestikning rundt i kanten. Og der starter jeg her inde under ærmet, eller arm, i armhulen. Og så kører jeg simpelthen en smal stikning på 2,5 mm. Hele vejen rundt om buen her, indtil jeg når om til det her punkt igen. Når jeg syr rundt her med stikningen i belægningen, så er det vigtigt, at det er en smal stikning, man vælger. For vi har jo klippet vores sømmerum meget smalt ned, og stikningen skal være med til at holde på det smalle sømmerum. Så de der kantstikninger, de er vigtige i det her tilfælde.
for øvrigt får jeg også stor glæde ud af at have valgt at holde med nålen nede, og især fordi det her det runder meget. Så hver gang jeg stopper, at jeg lige kan rette til, at nålen er nede i stoffet. Så er jeg vist ved at være rundt her. Så. Kom der en fin stikning rundt i hele kanten her. Så er vi klar til at skal have placeret nogle knaphuller. Og jeg skal lige have markeret her, hvor jeg skal placere mine knapper her. Jeg har fundet sådan nogle fine perlemorsknapper, jeg gerne vil have på her i stropperne. Og knaphullerne, de er her på bagstykket. Sådan her. Jeg bruger min hvide markeringspen lige til at tegne op. Stregen den bliver mere og mere synlig her. Og så er det lige at have fået gang i knaphulsfoden. Og så skal jeg placere knaphulsfoden lige efter min lille markering her. Og lave mit knaphul. Og hvis du har brug for at se lidt mere grundigt noget om at lave knaphuller, så kan I se vores knaphulsvideo på YouTube. Så fik jeg lavet knaphullerne her, og så skal jeg have markeret til mine knapper. Jeg folder lige stroppen over, så markerer jeg i midten af knaphullet her. Får den lige en fin markering. Sådan der. Af med knaphulsfoden og på med knapisyningsfoden. Sådan her. Og så sætter jeg knappen i, og hvis du vil se lidt grundigere fortælling om, hvordan man bruger sin knapisyningsfod, så kan du se det på vores YouTube Stof & Sy. Og så placerer jeg lige over min markering. Og knappen bliver sydt i. Med et snuptag. Så fik jeg sydt knapperne i, og nu mangler jeg bare lige at lægge kjolen op. Og den skal bare lige have en lille centimeters ombuk i sådan en lille fin pigekjole her. Og igen bare med lige ud 2,5 mm stænglængde. Hele turen rundt. Så fik jeg presset den sidste sidesøm og oplægningen for neden. Og nu mangler jeg bare lige at stanse mine knaphuller ud. Og der bruger jeg mit knaphulsjern her til at stanse ud. Jeg har en blok af asketræ, jeg gør det på. Og på den måde så får jeg nogle fine huller, og ikke noget, der går galt og får sprættet for langt op eller noget. Så er vi ved at være i mål med den lille spenser. Knapperne skal knappes. Så, det er altid lige første gang her. Sådan! Og så kom vi i mål med en rigtig fin spenser. Sy belægningen på en nem måde, så den er flad. Og det er ikke kun i spenseren, det kan du også gøre ved halsudskæringer og alt muligt andet. Rigtig god fornøjelse.